Jeg vil gerne forklare, hvordan differentialkoefficienten er defineret. Og differentialkoefficienten, det er tangentens hældning, og den matematiske definition er f mærke x0. Øhm, og hvad differentialkoefficienten kan gøre, er, at den kan finde gennemsnitshastigheden for eksempel i en sekants hældning. Og hvordan man gør det, det er, at man egentlig rykker sekantens 2 punkter, så man kan rykke x uendeligt tæt på x0, og derved så finder man sådan set tangentens hældning, og som også er kaldt differentialkoefficienten. For at finde differentialkoefficienten, så kan vi bruge det, der hedder tretrinsreglen. Og den går ud på, at der er 3 trin, og det første trin er, at man opskriver differenskoefficienten som er sekantens hældning, og derefter 2 reducerer differenskoefficienten, og derefter 3 betragter det reducerede udtryk og lader x gå så tæt på x0 som muligt. Og ved tretrinsreglen, der er der også nogle regler, og det er, at når man lader k gå mod k, så lader man x gå mod x0, og når x går mod x0, så går x0 mod x. Og det var sådan set det. Yes, i dag der vil vi gerne bevise, og jeg har i det her tilfælde fået f af x, det var lidt for stort, f af x er lige med a gange, okay, det går ikke så godt, er lige med a gange x. Ja, og så bruger jeg nu tretrinsreglen til at bevise med. Det jeg allerførst gør, det er, at jeg lige vil opstille differentialkoefficienten. Yes, her kommer man lige til at lave en fejl og sige differentialkoefficienten, jeg vil opskrive, men det er altså differenskoefficienten, jeg vil opskrive. Som jeg har gjort der, hvor jeg så siger f af x minus f af x, f af x0 over, vi tager lige hele, det går ikke særlig godt det her, beklager, sådan der, x minus x 0, ja, og da vi ved at f af x den er lige med a gange x, så kan vi egentlig også bare sætte det ind i formlen, så vi siger altså a gange x minus a gange x 0, og det er måske nemmere at gøre sådan der, det dividerer vi med x minus x 0. Ja, når vi har gjort det, så skal vi reducere, og når man reducerer, så forkorter man, så det vil altså sige, at vi skal forkorte det her udtryk, så det bliver lidt lettere. Og jeg skriver det op igen, jeg skriver det lige, så det ser lidt mere korrekt ud. Jeg skriver ax minus ax 0. Og det her, det dividerer jeg med x minus x 0. Yes. Og så når man reducerer, så kan man gå ind og kigge på, jamen, hvad har det her til fælles, eller hvad har de til fælles? Det de har til fælles, det er a'erne. De har ikke x'erne til fælles, fordi det er 2 vidt forskellige x'er. Men a'erne har de til fælles, så derfor skal vi sætte a ude for, ud for parentesen. Uden for en parentes, så vi kan sige a parentes x minus x 0. Og det her, det dividerer vi bare med x minus x 0. Fra det vi ved er sådan almindelig matematikviden,
det er, at når vi har to af de samme, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal forklare det, men her der har vi x minus x0, og der har vi over brøkstregen og under brøkstregen, det vil sige, at de går ud med hinanden. Jeg vil gerne lige kunne tegne, men det kan jeg ikke. Så vi siger altså bare, at det her, det er lige med a. Så altså er vores differencekvotient, den er lige med a. Og i trin 3, der skal man så lade x gå mod x0. Og da vi ved, at vores differencekvotient den var a, så kan vi altså sige, at a går mod a, når x går mod x0. Vi har altså vist, at det her udtryk heroppe, vores differencekvotient, som jeg lige kan skrive op, ax minus ax0 divideret med x minus x0 går altså mod a, når x går mod x0. Så hermed er differentialkvotienten for f af x a gange x, den er, fordi at vi ved jo fra tidligere, at når vores differencekvotient går mod differentialkvotienten, når x går mod x0. Så her ved vi, at a her, det er vores vores differentialkvotient. Så vi kan altså sige, og differentialkvotienten, det er jo f mærke af x0. Så vi kan altså skrive, at f mærke, jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg lige laver det mærke der. F mærke, det må være sådan der. F mærke, eller er det? F mærke af x0, der skal i hvert fald stå f mærke. F mærke af x0 er lige med a. Og hermed så er vores sætning bevist. Yes. Jeg vil lave et bevis for en differentialkvotient, og jeg har et bevis, der går ud på, at jeg vil bevise fx lige med x i anden. Det jeg beviser er, at fx lige med x i anden er differentiabel i et hvert x0. Herved, den afledte funktion heraf kommer altså til at se sådan her ud. F mærke af x er lige med 2x. I beviset vil jeg gå efter 60-reglen. I 60-reglen, der er step nummer 1, at man opstiller differencekvotienten for fx lige med x i anden. Det er altså lige tænkt mig at gøre. Den kommer til at hedde fx minus fx0 og sådan der over x minus x0. Det som jeg gør nu, det er at jeg sætter x2 ind på fx og fx0's pladser, og derved kommer vi til at hedde x i anden minus x i anden. Og så vi kan gøre sådan her, det var næsten kunne. Over x minus x0. Og det er selvfølgelig en fejl, jeg lige har lavet. Så det er ikke x i anden, men x0 i anden. Sådan her. Det var step 1. Så går vi altså videre til step 2, som går ud på, at man reducerer udtrykket, som vi allerede har. Det er altså det her udtryk, vi gerne vil ud og reducere. Så det kopierer jeg lige og sætter ned. Det her, der spotter jeg lynhurtigt, at man kan sætte x i anden og x0 i anden i parenteser. Det vil altså sige, at det her er det samme som x gange x0 i parentes. Og nu skal vi se, hvad vi laver her. Det er ikke right. Sådan her. Lige med x
gange x0 parentes gange, og det er selvfølgelig plus, ikke gange, plus x0 parentes, og så plus den samme parentes igen, 0, over, det er altså begge udtryk her, x minus x0. Det som jeg gør her, det er altså, at jeg splitter x i anden og x0 i anden op, og laver simpelthen en parentes. Det vil altså sige, at når vi ganger parenteser sammen, x gange x, det giver x i anden, det er det første udtryk, jeg har her, og x0 gange x0 er lige med x0 i anden. Herved kommer udtrykket altså sådan her ud. Det kan vi altså reducere yderligere på. Allerede nu der kan jeg se, at vi har to ens nævnere, eller vi har faktisk tre for det skal være løgn. Ikke nævner, men altså tæller også. Hvor vi simpelthen her for eksempel, når jeg markerer her, og denne her og den her kan gå ud med hinanden. Enten så kan de gå et, eller de går bare helt ud med hinanden. Det vil jeg komme videre til i næste trin her. Så vi ikke kommer til at forvirre for mange. Det her, det er altså det samme som at skrive x, parentes x gange x0. Ikke gange, det er mig der laver en fejl igen, plus x0 er lige med x minus x0 over fuldstændig samme udtryk, x minus x0. Her tager vi den ene her ned og ganger foran, mens vi fjerner parentesen fra det andet, og dividerer med hinanden. Det her udtryk går fuldstændig ud med hinanden, eller giver 1, kan man også kalde det. Det her, det er så lige med. Derved kan vi sige, at det her udtryk er fuldstændig samme som at skrive x plus x0 er lige med gange 1. Det er lige med foran her. Det er altså det her udtryk er det samme som at sige x plus x0 gange 1. Parentes, så vi ikke forvirrer nogen. Når man ganger 1, så vil vi alle sammen det samme. Derfor kan man ophæve parenteserne, da der nu ikke er andet tilbage end x plus x0, og derved x plus x0. Derved har vi altså nu mulighed for at gå videre til trin 3, når nu er udtrykket reduceret. I trin 3, der lader vi x gå med x0, og det vi allerede kan se her, er altså, at når x plus x0 går mod x0 går mod 2 gange x0, når x går mod x0. Så x plus x0 går mod 2 gange x0, når x går mod x0. Det vi altså har vist det er sådan der, at x i anden, jeg har bare taget det udtryk heroppe og kopieret det ned, minus x0 i anden over x minus x0 går mod 2x0 og ikke 3, 2x0, når x går mod x0. Og det er altså fuldstændig samme udtryk heroppe. Den ene er bare reduceret, det er altså det øverste udtryk, og det andet er ikke reduceret, det er det her udtryk. Herved har vi altså herved må vi altså få differentialkoefficienten for fx er lige med x i anden til at være f mærke af x af x0
til at være lige med 2x 0. Herved har vi altså bevist, at fx er lige med x2 er differentiable i et hvert x0. Jeg vil gerne køre beviset for vores funktion f af x er lige med k igennem, og det gør jeg så ved brug af vores tretrinsregel. Og som det første, så har vi en sætning for den her funktion her. Og det er, at vores funktion, der har vi vores k, og den her k-værdi, den er konstant. Og det vil så sige, at den vil være differentiabel i et hvert x0. Og ved hjælp af reglen for afledte funktioner, så kan vi finde ud af, at vores funktion her for f af x er lige med k, den vil så differentieret hedde f mærke af x vil være er lige med 0. Og det ved vi så simpelthen fordi, at vi ved, at k det er en konstant, og når den er differentieret, så vil den altid blive 0. Og som det første, så kan vi gennemgå det trin, der hedder, at vi skal opstille differentialkvotienten for f af x er lige med k. Og det så først gør det, at vi opstiller vores differentialkvotient her, som er tangentens handling, i hvert fald formlen for den, som så hedder f af x minus f af x0, divideret med x minus x0. Det vi så kan gøre, det er, at vi kan indsætte vores værdier, vores k-værdi, som er vores konstant, så den så kommer til at hedde k minus k, og det her det dividerer vi så med vores x minus x0. Og det vi så videre kan gøre nu, det er, at vi kan reducere den her differentialkvotient, som vi har fundet, som så indgår i vores anden trin. Og det kommer så til at hedde, at vores funktion her, som er reduceret, den kan vi så reducere ved at sige 0, divideret med vores x minus x0. Og det kan vi gøre ved, at vi ved, at vores konstant, som er k, den vil altid være 0, når vi har differentieret den. Og derfor så, når vi reducerer den, så får vi så 0. Og når vi så dividerer det ud, jamen, så får vi så, at det vil være lige med 0. Herefter så går vi så videre til vores trin 3, hvor vi vil lade x gå mod x0. Og det gør vi på den måde, at vi først lader vores 0 her. Det lader vi så gå mod vores 0-værdi. Og der ved vi, at når 0 går mod 0, så går x mod x0. Og det her, det ved vi, fordi at vores x og vores x0, at de ikke er afhængige af, eller at 0 ikke er afhængig af x og x0. Og derved så har vi så vist, at vores k minus k, som er den differentierede, som er differentialkvotienten for f af x er lige med k, at den vil være lige med x minus x0. At vi dividerer det med x0, x minus x0, og den vil så gå mod vores 0-værdi, som er vores konstant. Og det gør den altså videre, når vores x går mod x0. Dermed så har vi så bevist for vores funktion f af x er lige med k, at den kommer til at hedde f mærke af x 0 lige med 0.
Og på den måde så har vi så bevist vores funktion, at den ved hjælp af vores tretrinsregel, og det vil så sige, at vores afledte funktion, den vil være f mærke af x er lige med 0.